Ja, livet er ikke kun paradis. Så mit liv, det kører nogle gange helt af sporet. Og den her gang, der gjorde det det fuldstændig i en dametrøje. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg havde dametrøje på den dag, men det havde jeg så. Det var fordi mit liv, det begyndte at ligge sådan, at jeg tænkte lidt over, hvad der skulle ske for mig, og hvad livet ville viderebringe. Hvad fremtiden ender med. Og jeg kan stadig ikke helt finde hoved og hale i det. Men jeg fandt ud af én ting. Og da jeg fandt ud af det, der vendte jeg mig. Og så fik jeg et chok. Fordi jeg tænkte over livet. Og så jeg det. Trump. Tænkte bare, nej, det sker ikke. Det er noget, jeg ikke engang tænkte, for jeg faldt død om på stedet. Og det var enden på den her lille fortælling med min oplevelse af Trump. Jeg vil bare sige tusind mange tak, fordi I har set med i den her video her. Håber I har nydt den, og husk at det bare sjovt ligesom alle andre videoer. Og så håber jeg, I gider at huske at trykke abonner og klokken, hvis I vil have en besked, når der kommer en ny video. Og hvis I trykker like, så vil jeg, at jeg skal lave noget nyt, så der bærer noget her. Men det er helt op til jer. Jeg håber bare, I hvert fald vil følge med på kanalen ved at trykke abonner og på ringklokken. Og I må virkelig undskylde, jeg lige at trække i jakke, men det er lidt koldt herude i skoven. Det er lidt koldt. Der er også lidt mørkt og sådan noget, men altså det går nok. Men jeg vil bare sige, ses, og I må hygge jer derude.